Det er ikke så let, men som part i en konflikt, der kan du faktisk beslutte dig for aktivt ikke at gå længere op af konflikttrappen. Eller måske endda begynde stille og roligt at bevæge dig lidt ned ad trappen igen. Konflikttrappen kan du bruge som et værktøj, et redskab til at blive klogere på en konflikt og blive mere bevidst om, hvordan du eventuelt selv bidrager til konflikten. Og også at overveje, om der er noget, du eventuelt vil gøre anderledes, om du simpelthen vil handle anderledes. Trappen har 2 skillelinjer, som er vigtige at være opmærksom på. For det første, når en konflikt den begynder at blive personlig, ja, så begynder vi typisk at blande det, vi kalder sag og relation sammen. Og det faglige emne, som vi har forskellige syn på, ja, det begynder på en måde at blive forurenet af negative følelser og af skæve fortolkninger. Uoverensstemmelser, ja, de er naturlige, og de kan endda være produktive. Men vær opmærksom på, om der er begyndt at opstå negative følelser. Det kunne være vrede, misundelse, frygt og foragt. Måske er du stille og roligt begyndt at bebrejde din modpart og betvivle den andens motiver, eller måske endda din modparts karakter. Den anden vigtige skillelinje, den krydser I det øjeblik, kontakten bliver brudt. Måske er I begyndt at undgå hinanden, og måske er I endda begyndt at søge forbundsfæller og søge alliancer blandt jeres kollegaer. Men hvis I bliver i stand til at genoprette kontakten, så bliver det altså lettere for jer at rette op på misforståelser og på fejltolkninger. Gå ind i konflikten og bliv klogere på dig selv og på din modpart.